Jeg hedder Kasper Elbjørn, jeg er 35 år og blev i foråret opstillet som Nordsjællands kandidat til Europaparlamentet. Og til spørgsmålet om, hvorfor jeg kunne overhovedet finde på at tage til Bruxelles, jamen så handler det om, at jeg altid har haft en urokkelig tro på, at det europæiske fællesskab, det europæiske samarbejde i EU, er den rigtige retning for Europa. Det har skabt fred, frihed, og mest af alt har det skabt frihandel i løbet af de 60 år, det har eksisteret. Men jeg er også helt ærlig og erkender åbent, at det europæiske samarbejde i dag ikke fungerer, som vi liberale kunne ønske os. Og jeg ser for mig, at Europaparlamentet bliver en vagthund, der bider fra sig, når regeringscheferne og bureaukraterne i Bruxelles går den forkerte retning. Når EU ikke sørger for at nedbryde barrierer mellem markeder og mennesker, så skal vi råbe op, så skal vi byde fra os. Men vi skal også være gode til at fortælle om, når EU gør det rigtige, for det gør EU også stadigvæk en gang imellem. Så mit formål sådan for at opsummere det med at stille op til Europaparlamentet og håbe på at blive valgt, det er at tage derned og blive en vagthund i parlamentet, der sørger for, at EU fortsat arbejder for fred, frihandel og sørger for at nedbryde barrierer mellem mennesker og markeder. Når jeg er ude og holde foredrag, så fortæller jeg altid den her historie om Obamas store tale i Berlin i sommer, hvor han jo netop sagde, at vi skal blive ved med at rive mure ned. Ikke bare Berlinmure, men mure mellem markeder og mennesker, mellem allierede på tværs af Atlanten, og her tænker han selvfølgelig på USA og Europa, men også mellem racer, stammer, indvandrere og indfødte. Og det er det, og det var det helt rigtige budskab, vi var kommet med i Europa. Fordi hvis der er noget, vi vil være gode til i Europa, så er det netop at rive mure ned. Ikke bare Berlinmure, men også mure mellem markeder og mennesker. Og det skal vi blive ved med. Og det ser jeg som min primære opgave, hvis jeg kommer i parlamentet. Jeg er ikke typen, der tager til Europa for at sidde og rette kommaer i alle mulige direktiver. Tværtimod ser jeg det som en opgave at sørge for, at der ikke kommer direktiver, som fungerer som en klods om benet på Europas befolkning. Men tværtimod, at Europaparlamentet og EU i det hele taget arbejder for at gøre livet lettere for borgerne i Europa.